Velkommen til det her kursus omkring opsparing og investering på vegne af børn. Er du lige kommet i tanke om, at det giver dig måske virkelig meget god mening at spare op og investere til dit barn? Men er du lidt i tvivl om, hvordan du kommer godt i gang? Eller har du det ligesom jeg havde, som var, at jeg i virkeligheden over en lang periode gik med sådan lidt dårlig samvittighed over, jeg vidste godt, jeg burde gøre noget, men hvordan er det nu lige, at jeg kommer godt i gang? Eller måske er du bare nysgerrig. Lige meget hvilken grund du har til at tage det her kursus, så er det i hvert fald det første skridt, du tager på at give dit barn den bedste økonomiske start på voksenlivet. Mit navn er Jakob, og jeg er stifter af Tobi, en digital investeringsrådgiver, som hjælper tusindvis af børnefamilier med at investere deres børns opsparing. Jeg er også forfatter til bogen Den lille guide til børns opsparing, som har hjulpet rigtig mange godt i gang med at både at spare op og investere til deres børn. Og så holder jeg rigtig mange foredrag ude hos virksomheder for deres ansatte, hvor jeg hjælper dem med at forstå, hvorfor det giver god mening at spare op til sit barn, og hvordan man kommer godt i gang. Og med det her kursus får du den fulde viden, og du kan følge med i lige præcis det tempo, der passer til dig. Gennem kurset kommer vi rundt om, hvorfor det giver rigtig god mening at spare op og investere til sit barn, hvilke ting man skal være særligt opmærksom på, når man gør det, og vigtigst af alt, hvordan du kommer godt i gang. Hvordan du får lagt en plan, og hvordan du kan følge den, som årene går. Og hvorfor er det, at det giver god mening at spare op til sit barn? Jamen, vores børn er jo det vigtigste, vi har, og vi vil dem altid det bedste. Med en solid opsparing, når de bliver voksne, har de mulighed for at realisere de drømme, de nu end måtte have. Om det så er at købe en lejlighed, rejse jorden rundt eller starte en virksomhed, det ved vi ikke endnu. Men med den opsparing, du er ved at sætte i søen, giver du dem i hvert fald den bedste forudsætning for at lykkes. Samtidig så kan det være, at der er nogle bedsteforældre, som måske har lyst til at give en større pengegave eller planlægge noget med arven. Og der er det meget godt at have styr på, hvad gør vi egentlig med pengene. Og så plejer jeg egentlig også at sige, at opsparing og investering til børn, det minder jo i virkeligheden lidt om pension til voksne. For der er rigtig lang tid til, at børnene skal bruge pengene. Og i den mellemliggende periode, der stiger priserne ude i samfundet. Det er det, der hedder inflation. Og hvis ikke vi gør noget ved det, så mister vores børns opsparing garanteret købekraft hvert eneste år. Det kan man gøre noget ved at bruge effekten af renters rente, og alt det kommer vi rundt om. Så hvilke ting skal man så være opmærksom på? Jamen, i Danmark, der har vi jo nogle komplekse skatteregler, og når det kommer til opsparing og investering på vegne af børn, så er det faktisk endnu mere komplekst. Samtidig så er der nogle gaveregler, som siger, hvor meget man må give til børn og børnebørn. Og det er endda inden vi er kommet i gang med at forholde os til, hvad er det for nogle typer af konti, vi gerne vil bruge. For der er forskel på, om vi for eksempel vil gøre en opsparing klar til, når barnet bliver voksent, eller om vi faktisk tænker på at forberede en pensionsopsparing til vores barn, som har nogle fordele, men også har nogle ulemper. Men det vigtigste er, at du kommer i gang og løbende får fulgt op. Det starter med, at man sætter sig en målsætning, så lægger du en plan, som både involverer dig og måske i virkeligheden også resten af familien. Så sætter du planen i søen, får oprettet de konti, der skal til, får sat de overførsler op, der skal til, og så følger du løbende med, som årene går, for at sikre sig, at du er på rette vej. Det kan jo være, at der sker et eller andet ude i samfundet, eller at jeres families økonomi ændrer sig på den ene eller på den anden måde, som gør, at det er nødvendigt at justere planen. Når du er færdig med kurset, ved du, hvorfor det giver rigtig god mening at spare op og investere på vegne af dit barn. Du ved, hvilke ting du skal være særligt opmærksom på, og du kan lægge en plan, du kan føre den ud i livet, og du kan løbende følge op på den, så du sikrer dig, at du når den målsætning, du sætter for dit barn. Det er ikke noget krav, at du ved en masse om økonomi, skat, opsparing og investering. Men det er måske meget godt at være lidt nysgerrig og have lidt tålmodighed, fordi noget af det bliver en lille smule langhåret. Men bare rolig, jeg tager dig i hånden hele vejen, så du kommer godt igennem. Kurset er jo egentlig lavet til forældre, men der er ikke noget til hinder for, at bedsteforældre eller andre nysgerrige også kan følge med. Og jeg skal nok klart forklare, når der er forskel på, om man er den ene eller den anden person over for barnet. Og lad os så komme i gang.